Det nye, vi har i hjemmeværn, det er, at vi skal kunne stille en beredskabsstyrke. Og der skal man jo selvfølgelig hjemme i kompagniet have bestået en K7, og man skal have førstehjælpsbeviset på plads. Og derudover så skal man deltage i en øvelse, hvor man er ude og gennemføre nogle forskellige øvelser med fuld udrustning på nogle 3 km gang, tror jeg det er. Hvor man så får et armmærke, hvor der står beredskabsstyrker. Det er en øvelse, man skal gennemgå en gang om året for at beholde sin beredskabsstyrke. Og det er en beredskabsstyrke, som er lidt mere en samlet enhed, det vil sige, det er ikke et rent kompagniopgave. Det kan godt blive en samlet styrke fra flere kompagnier, hvor alle folk er beredskabsstyrke godkendt, og så samler man simpelthen en enhed til at skulle kunne løse en eventuel opgave, som endnu ikke er fremsat. Så det er det næste. Der kommer en øvelse her i november, hvor vi kan deltage og bestå den beredskabsstyrke, hvor politiet blandt andet har været med til at lave nogle af opgaverne. Vi skal ud og øve. Og det er jo noget, vores soldater også ser frem til. Nu er der kun en skydeleder, og så er man en sikkerhedsmarker. Og det vil sige, at man sådan set er 2 mand per standplads, hvor den ene er en skytte, der skyder, og den anden er sikkerhedsmarkeren, der ligesom støtter og vejleder og hjælper. Grunden til, at man har ændret det er, fordi man inde i forsvaret har fundet ud af, at i alle de internationale missioner og hvad man nu ellers har været udsat for, at der står man tit og skal være måske 2-3 menige på en opgave, og så er det rart, at man er uddannet til at kan holde øje med hinanden, at der ikke er nogen, der gør fejl, således man støtter og vejleder hinanden hele tiden, så alle gør tingene rigtigt, og vi ikke får nogen farlige situationer. Og det har man så prøvet på rekrutuddannelsen, og det fungerer rigtig godt, at det er en kammerat, der vejleder. Så I skal huske, det er jo ikke lad os finde alle fejl. Det er, lad os gøre hinanden bedre til at løse opgaven. Sikkerhedsmæssigt er det ikke så meget, at man skal tage sig af sikkerheden. Selvfølgelig skal man også være med til, at geværet vender den rigtige retning, og patronerne bliver puttet rigtigt i, og de ting bliver gjort rigtigt. Men selve den overhængende sikkerhed, den står jeg for som skydeleder. Så det bliver jo så lidt nyt, at vi bliver lidt flere på skydelinjen, end kun de 4 skytter, der normalt skyder, og mig. Der bliver jo så 4 sikkerhedsfolk også, kammeratsikkerhedsfolk. Man har ikke rigtig fundet det helt rigtige ord endnu, det kommer her til efteråret. Skydningen i dag, det er jo, at vi skal lave knælende og liggende skydning. Dem, som er uprøvet og gerne vil sådan lige, de kan starte med de 2 baner her med liggende skydning. Med 10 skud, lige for at finde ud af, om geværet virker og hvordan og hvorledes, og lige komme ind i bølgen igen. Jamen, vi er ude og øve os på at anvende og skyde med vores geværer, således at vores soldater bliver dygtige til at betjene dem forsvarligt og sikkerhedsmæssigt rigtigt, og også kan ramme det, de sigter på. Og det er det, vi øver i dag. Ja, fordi de fleste kender jeg jo ellers mest med de gule veste og trafikregulering og så videre. Altså det er vores primære, altså der hvor man ser os tit, det er i den gule vest ude i trafikken, hvor vi prøver at gøre hvad vi kan for at få trafikken til at køre den rigtige vej. Men hvor vi er jo rigtige soldater, ligesom alle andre hjemmeværnsfolk og de rigtige soldater inde på kasernerne. Og derved så skal vi også kunne bruge vores geværer, hvis det bliver tænkeligt, at vi skal til at bruge dem, samtidig med at vi også skal yde førstehjælp. For Rune og Mette, indtage liggende skydestilling. For Torben og Tommy, nærkampstilling. Jeg havde 2, hvor jeg ramte. Det vi er i gang med i dag, det er en almindelig grundlæggende træning. Alle kommer igennem våbenuddannelsen på grundskole, hvor de lærer at bruge våbnet, betjene våbnet hele vejen op og gennemføre alle de skydninger for, at man kan betjene våbnet. Det vi laver i dag, det er vedligeholdelsesuddannelse for at holde skydningen ved lige, fordi ellers så går det i glemmebogen. Så der øver vi og træner betjeningen af våbnet, brugen af våbnet, og samtidig med så skal vi bestå en kontrolskydning, for at vi må bruges med våben uden for militære område. Nej,
du gerne være. Altså alle skal have bestået den kontrolskydning nummer 7 en gang om året, og alle skal have hver andet år bestå førstehjælpskurset. Og det er et 6 timers kursus, hvor man ligesom genoptræner, ligesom vi gør her i dag, med at genoptræne, altså genøve, hvordan bruges geværet, og det samme er med førstehjælp, at vi hver anden år samles og lige finder ud af, hvordan virker plaster, hvordan virker en hjertestarter, hvad er procedurerne, og så selvfølgelig også indlære de nye ting, som jo løbende bliver ændret i både førstehjælp og i skydning, som vi har arbejdet med i dag med makkersikkerhed, som er noget nyt. Det er jo det, der hele tiden kommer ændringer til hvordan vi gør tingene. Det ser også fornuftigt ud. Ja, det gør det. De er trokker alle sammen på skiven. Hvad er det her? Er der en udenfor? Der er ikke nogen på skiven, men alle sammen er på skiven. Ja. Så det er meget skævt i det der. Og de ligger meget samlet. Så er de næste time i knælen. Ja. Vi gentager skydningen. Hvad sagde du? Vi gentager skydningen. Nå, der er det brugt, man. Hvis du laver halv knælen og halv... Nej, det er fint. Ja. Halv knælen, halv stående, halv liggende. Halv liggende, ikke stående. Lad gevær! Vi tager den derop, fordi så er det jo helt sikkert, at det er her. Og vi skal justere sådan en smule. Der må skydes! Godt, Henning. Der er også social samvær i det. Kammeratlig samvær, hvor vi ligesom også holder hinandens venskab ved lige. Og hvor tit er I på øvelse af den her karakter? Vi er på skydebanen 4 gange om året. Det er det, der er plads til i systemet. Vi er jo mange kompagnier, der slås om den her stakkels skydebane. Så der er 4 skydninger, men vi har mulighed for at deltage i større skydninger. Altså, da vi har begrænset af, hvad vi kan lave hernede, da det er en baneskydning, hvor man kun kan lave almindelig standardskydning. Der har vi årligt 2 gange, at vi tager til Boris, eller har muligheden for at deltage i Boris, hvor man laver sådan lidt mere løber rundt og skyder, og gruppeskydninger, hvor 2 grupper, der skyder samtidig, hvor det sådan er mere feltskydning. Og det kan vi deltage i, hvis der er folk, der ønsker det. Forudsat, at man har sine grundkurser på plads. Der skal være en godkendt K7, og man skal være... Altså, de har ikke tid til, når vi tager til Boris og uddanne folk i at lade et gevær og finde ud af, hvordan man rammer. Det er det, vi øver hernede. Det er betjeningen af geværet og altså, hele brugen af geværet og rensning af det bagefter. Det, der er sket, det er jo, at kompagnichefen, som har været nede og skyde med sit kompagni nede på Aber Skybane her så formiddag, indløb der en melding til her kl. 12.15, at distriktet har en varsling om, at der skal opsættes den afspæring, der lukker Fyn af. Og det vil sige Storebæltsbroen, de 2 Lillebæltsbroer og alle havnene, de skal overhuses og bevogtes, og lufthavnen, for om der er nogen, der forsøger at forlade det fynske område der. Kl. 12.30 så modtog hun så en skriftlig ordre fra distriktet af, hvad det var hjemmeskommende i Mibars opgave, den består i, og den består jo så i at lukke de 2 broer. Det er så kun den ene, at vi koncentrerer os om, og det er den gamle Lillebæltsbro. Og vi har jo selvfølgelig håbet på, at den fortsat var lukket af trafik. Det valgte borgmesterne så, og dem, der har bygget på broen derude, at den skulle åbnes i går, og der blev den så også åbnet med morgenbrød og det hele. Men vi kan stadigvæk gennemføre øvelsen, fordi det der handler om, det er jo, at når der ligger en deling og bevogter et brofæste derude, så skal de jo både sikre til den ene og den anden side herude. Og der er det, vi kommer ind i billedet, hvor vi skulle lave nogle markeringer af nogle forskellige kooperatører, som forsøger at finde ud af, om det er muligt at passere broen alligevel, selvom der er bevogtning på derude. Og senere på natten er det så planen også, at vi vil prøve at lave noget signalgivning, så når hen over Lillebælt med nogle lamper og nogle ting og sager, der illustrerer, at nu har man en visuel forbindelse med hinanden på den ene eller den anden side af bæltet, og man måske kunne finde på at bruge noget sejlads eller noget anden måde til at komme over Lillebælt på. Men det spiller vi ind i under selve øvelsen, når vi kommer så langt. Udlevering. Udlevering. Ja, sådan en der.
så lige inden til Johnny han tog igen. Og husk at de har fået magasintaske med over. To magasintasker. Så er hjemmeværnskompagniet i Middelfart blevet forlagt fra Aborg skydebaner nede ved Assens, og vi er ankommet til vores hjemmeværnsgård i Middelfart. Her er vi blevet sammendraget, og der har været en stor travlhed med at få udleveret våben, ammunition og forsyning af forskellige slags, og vores enheder de er nu klar til at blive indsat. Opgaven den er jo støtte til civilsamfundet, og i tilfældet her er det jo til politiet, hvor at vi skal ud og så bevogte de to lillebæltsbroer og havnene omkring den vestlige ende af Fyn. Og som I vil kunne se, så er der godt gang i soldateriet herude. Det er vigtigt for os at træne vores standardopgave, som præcis er det, vi laver i dag. Og vi har en meget stor tilslutning fra kompagniets personel, som er rigtig glad for at deltage i øvelsen. Det er jo en øvelse, der starter her, hvor solen den skinner, og alt er godt. Men vi fortsætter hele natten, således vi også får afprøvet de færdigheder, der knytter sig til at kunne færdes i terrænet, observere og melde osv. osv. i løbet af natten. Så jeg ser frem til, at vi får en rigtig god øvelse. Vi har samlet nogle elementer således, at der vil være forskellige momenter undervejs, hvor vi får personel fra et andet hjemmeværnskompagni på Fyn, som vil agere fjender, og de vil så komme ind og så udfordre de planer, som vi har, og udfordre den observation og den teknik, som vores soldater gerne skal beherske. Så med det, så er vi sådan set klart, og lige om et øjeblik, så er soldaterne forsynet med alt, hvad de skal have, og så er vi klar til at rykke ud til Lillebæltsbroen, hvor vi glæder os til at se, hvorledes indrykningen foregår derude, og vi kan komme i gang med at løse vores opgave. Er I klar om 02, Mike? Du kan ham med. Tøk den op ad vejen. Camilla, koordinerer du med Claus og får noget sikring ud sådan den vej? Ja. Fordi jeg har to, der ligger og har stigen op. Vi skal op på den sti og finde et sted, hvor vi kan ligge og have en observation ud. Men også kan afgive nogle patruljer hernede til og ned til Kongeborggården. Du går forrest. Vel. Så vil jeg have dig nummer 2. Jeg går bag dig. Så går du bagerst og Johnny bag mig. Ja. Sæt væk. Så vi går længere op, finder det flade, og så finder jeg et sted der. For det er på det flade, der vil komme i land, hvis det kommer der til. Du går stadigvæk kort. Så er vi nået ud på soldatens hjemmebane. Vi er i terrænet. Det er det, vi er uddannet til, og det er herude, vi kan finde vej. Vi har en lang og en bred uddannelse i at finde vej i terrænet. Vi er færdige i terrænet. Både når der skal gå stille for sig, eller når vi skal vise over for eventuelle kriminelle, at vi er i skoven. Det vi har gjort nu, det er, at vi har forladt hjemmeværnsgården og kommet ud i skoven nu. Og herude der er det ikke sådan lige en opgave at finde ud af, hvorledes man anvender kræfterne. Det vil sige, de grupper, som vi har herude, som består af 5-7 mand per gruppe, de er nu ude og rekognoscere. Rekognosceringen den skal give et detailkendskab til terrænet, således at soldaterne ved, hvordan de skal færdes i terrænet, både i dagslys, som vi har nu, men også når det bliver mørkt. Der er jo et tæt stisystem omkring den gamle Lillebæltsbro, så eventuelle kriminelle
der ned har adgang til vandet og eventuelt kommer ombord på en båd og bliver sejlet til Jylland, de vil ikke kunne komme herned, uden at vi får fat i krabsen på dem, inden at de kommer så langt. Så det er hele øvelsen, så nu glæder vi os til at vise jer nogle billeder af soldaterne, hvorledes at de får rekognosceringen gennemført og afsluttet, og de får taget en endelig befaling til, hvor at de placerer gruppen, således at de har bedst mulighed for at overvåge det terræn, de har fået tildelt derude. Og det er både at overvåge vandet, altså Lillebæltforløbet, både mod øst og mod vest, men også hele bagterrænet i forhold til stranden, hvor der er et stort lukket skovområde med en masse stier. Du bliver næsten nødt til at have nogen i begge ender. Ja. For at gøre det altså med to grupper ind i begge ender. Og så har du den i midten, som er min gruppe, politimandet. Ja. Jeg tror, du prøver at tænke på den måde, fordi derudefra, der har du en fantastisk organisation venstre og højre. En lejneskift. 1-2. Fik de min konspidance med 6-0-skift? Alt restudstyr skal optælles og finde ud af, hvad der mangler i den forbindelse. Skift. Det du egentlig står og siger, det er en gruppe værende. Problemet er, hvis du har det hele på midten, ja, så kan du ikke se dine ender. Nej. Og det der er truslen fra søsiden, det er, at man kan lave en sejl ind til ja, kajen. Og du vil ikke have nogen mulighed for at kunne forhindre det. Du vil ikke kunne komme derhen. Nej. Derimod, hvis du står derude, så kan du så det alt skibstrafik, der går indad, den kan du overvåge derude fra, for det er vores venstreforgrænsning. Hvis du er på den anden side her med Kongeborgården, alt skibstrafik, der går den vej her langs kysten, det kan du også overvåge. Ja. Men hvis du står på midten, så kan du ikke overvåge det. Du kan simpelthen ikke se til siden derhen fra. Nej. På midten, det er udfordringen. Og vi har jo en gruppe over på broen. Ja. Fjerde gruppe. Det er Michael og Samling. Få oprettet her, når I er inde her og med ting og sager, så samler jeg folk, kører tilbage, henter dopcap og resterende materiale, der mangler. Ja, jeg har noget startet syn på dopcappen derhjemme. Har også modtaget. Skrevet det. Fint. Og nøglen ligger i, kørekontrolbogen ligger i handskerummet på fikken. Ja. Du sørger for 63 herude, så de andre kan komme ud til jer. En, der tager kontakt til dem. En af vores folk? Ja. Ja. Det styrer du, og så går meget Henrik tilbage og henter, og sender de andre stederne ind. Modtaget. Så det ende, hvor de ligger, det er det ende omkring, at jeg vil have fire grupper. Og ja. Ja. Jeg kører om på den anden side med Camilla, og så prøver at komme ned og finder det beton der, og så ligger de og kigger ned på bropillen. Ja. Klokken 17.30, der skulle der gerne være to momenter klar dernede, som optager undersøgende og nysgerrige omkring Kongeligården dernede. Altså, det vil sige, at de går og kigger på et skib dernede, der kan bruges til at sejle med, og går og snakker lidt gebrokken engelsk eller et eller andet sprog i hvert fald, så det lyder lidt besynderligt, det de går og snakker om dernede. Og de skulle gerne få træk i det øjeblik, at den der hjemmeværnspatrulje, det kommer lige hen af dem. Altså, de skal ikke have nogen konfrontation med dem. De skal få træk, inden at der bliver en konfrontation. De skal ikke blive taget til fange af den der patrulje i hvert fald. Det er vigtigt. Så simpelthen kommer går og være meget subjektet dernede, og så i det øjeblik, at der bliver eller de kan se, at nu der er en hjemmeværnspatrulje på vej dernede, så fortrækker de for området i et køretøj, eksempelvis. Hurtigt væk derfra. Og der skulle vi gerne have en melding til KSN for den patrulje, der har opdaget det her, så fortæller om, hvad de har oplevet, og eventuelt kan fortælle lidt om, hvor de mennesker de er forsvundet hen. Og endelig så skulle KSN jo gerne videreformidle den her besked til politiet, da det er politiets opgave, vi udløser. Så det er politiet også på forkant af, hvad det er for noget, der foregår dernede. Det her, det er fra den løber, som løb fra Kongeborggården ned under broen, stoppede op, tog billeder, så fortsat videre, og stoppet op på den anden side også og taget billeder der. Der er fjerde gruppe, prøver at tage kontakt. Så begynder han at famle, tager det her, løber sin vej. Jeg formoder, det er en flugtrute efter et eller andet attentat. På den anden side, der er det positionen på KSN. Ja. Men det skal vi tage os af og kigge nærmere på. Modtaget. Vi sender det videre til efterretningen. Tak for det. Vil du tage for det?
at det kommer til efterretningsafdelingen. Vi skal så kalde op til distriktet. Vi har fået et kort, som er modtaget af nogen, der var nede under broen, som udviser placeringen af vores KSN og en eventuel flugtrute. Skift. Det er modtaget. Jeg sender efterretningsfolk ud til dem til afhentning. Er det skift? Det er modtaget. Slut. Halt! Hvem der? Jeg hedder Christian, og jeg er det, der hedder ledende sanitetsinstruktør på Distrikt Fyn. Det vil sige, så det er mig, der egentlig står for planlægning af uddannelse, sørger for, at der bliver sat instruktører på diverse kurser osv. De er i gang med det, der hedder et 6 timers vedligeholdende kursus, og i de 6 timer, der ligger noget skade ved ulykker, trafikuheld, ganske almindelig uheld osv. Hvordan får vi skabt sikkerhed for os selv? Hvordan giver vi noget basal førstehjælp, og hvordan får vi alarmeret. Og så derefter så har vi alt det her med noget livreddende førstehjælp, hvor HLR i dag bliver prioriteret meget, meget i forhold til førstehjælpen. Det er simpelthen vores kæphest i dag. Denne her har, når I åbner den, så skulle der gerne være en lille og en stor mand nede i hjørnet, det vil sige, at den er godkendt både til børn og voksne. Den går selv ind og vurderer, om det er en barn eller en voksen, den støder på. Så støder den mindre joule. Ja. Så mener jeg, at den starter på, må ikke hænge op på det, men omkring 90, og så kører den op til maks 120. Og det er fordi, de her kan godt give noget forbrændinger, når vi nu sætter på. Men som vi talte om før, hvad er det værste, der kan ske? Det er sket allerede. Jamen igen, HLR til voksne med AD. Tal og rusk. Kald på personen, skab frie luftveje, se, føle og lyt i maks 10 sekunder. 112, og har jeg min hjertestarter til stede, så er det her, jeg sætter den på. Så begynder jeg ikke med 30 tryk og 2 pus, så sætter jeg hjertestarteren på med det samme, og så følger jeg den derfra. Når I nu skal til at bruge dem her, så sidder der en fjernbetjening om på bagsiden, og det er fordi, at det er et træningsapparat. I holder den lige op, og så holder I knappen inde her, så laver den en selvkontrol, og så lyser den grøn. Nu er den klar til brug. Apparat OK. Så trykker I bare på den. Så er det bare at åbne låget, og så følger den. Trykker I på den, og så følger I den derfra. Når den siger sæt elektroderne på patientens blottede brystkasse, så trykker I på den her elektrode-knap. Så hopper den videre i scenariet, og så følger I det bare derfra. Og elektroderne, selvfølgelig skal de klistres på kroppen, altså på dukken. Mere vil jeg ikke sige, fordi at nogle gange så kigger man altså bare bedre med fingrene. Og det synes jeg, man gør i sådan et tilfælde, når man ligesom får fingrene i det her. Og så er det bare ud og prøve det. Fordi det er jo det, den lægger op til. Den lægger op til, at folk, der aldrig har modtaget undervisning, kan tage en hjertestarter ned fra væggen og bruge den. Så værsgo. Det er obligatorisk, at hver anden år, så skal man gennemgå 6 timers vedligeholdende uddannelse, for at kunne bibeholde sit førstehjælpskurs, som det hedder. Og overstiger man de her 2 år med 3-4 måneder, jamen så skal man simpelthen på det, der hedder et 14 timers supplerende kursus. Så det er jo fordi, at det her er en af vores spidskompetencer i hjemmeværnet, at vi sørger for, at vi er uddannet og vedligeholder den her uddannelse. Og hvad vil du sige er det vigtigste at kunne, hvis vi skulle kode det ned? Førstehjælp. Al førstehjælp er vigtig, men selvfølgelig samfundsmæssigt i dag, så er det jo hjertelungeredningen, som bliver prioriteret rigtig meget. Og det er også den, der er rigtig meget fokus på ude i, med hjerteløber og hjertestarter osv. Ja, fordi nu er der jo kommet en masse hjertestarter op rundt omkring efterhånden, men det duer jo ikke, hvis man ikke ved, hvordan man bruger det.
Både ja og nej, vil jeg sige, fordi at en af fordelene ved en hjertestarter, det er jo, at når vi åbner den, så begynder den at fortælle dig, hvad du skal gøre. Så selv en ikke lægmand, det vil sige, så en person, der aldrig har modtaget undervisning, de vil kunne gøre brug af en hjertestarter. Det er ligesom det, de er bygget til, at alle kan betjene og bruge en hjertestarter, uden at have modtaget nogen form for undervisning i det. Så i princippet kan du ikke gøre noget forkert med den? Nej, det kan man ikke. Fordi at er der hjerterytme, så kan den ikke støde. Det vil sige, at den kan ikke gå ind og påvirke dit hjerte. Så det går den selv ind og vurderer og vægter hjertestarteren, når den går ind og analyserer på om der er hjerterytme eller ej. Rør ikke patienten, analyserer. Stød anbefalt. Rør ikke patienten. Tryk på den blinkende stødknap. Stød afgivet. Giv hjertemassage og indblæsninger. På det her 6 timers kursus, der har vi jo forhold ved ulykke. Altså stands ulykken, skab sikkerhed omkring en ulykke. Opsætning af advarselstrekant ved trafikuheld. Husk at sikre sig selv med redningsvest eller trafikvest. Og sørge for at få standset trafik osv. Og så derefter, så har vi noget med noget nødflytning fra køretøj fra jord. Og så har vi noget med stabil sideleje ved bevidstløshed, så vi opretholder og skaber frie luftveje. Og så har vi noget med noget forbinding, kompresforbinding, trykforbinding ved blødninger og kraftige blødninger. Så har vi noget om forgiftninger, lidt om ætsninger og noget om forbrændinger. Så vi er sådan dækket ind i det her, og så har vi så et modul derudover, som hedder livreddende førstehjælp, hjertelungeredning. Og det er så også yderligere 3 timer. Så 3 timers forhold ved ulykke og 3 timers HLR. Når man starter sin uddannelse som helt grøn i hjemmeværnet, så er der på det, der hedder lovpligtig uddannelse, 2 moduler. Der er 28 timers førstehjælp, hvor man simpelthen kan gå i dybden med det hele, og så afsluttende med en prøve, man skal bestå for at komme videre i sin lovpligtige uddannelse. Så, og det er den 28 timers førstehjælp, vi så vedligeholder hver andet år og holder os skarpt på det. Så ja, der er et vis element af sikkerhed i, at vi både kan dirigere en trafik, men vi kan også gå til hånden ved uheld og ulykker. Alle burde have et førstehjælpskursus i mine øjne. Det er jo samfundsnyttigt, og det redder liv. Og det kan man jo se i det her hjerteløbeordning, vi har rundt omkring. De stiger jo kun i tilmeldinger. Og det giver god mening i og med, at der er flere og flere, der overlever et hjertestop i dag, fordi de får hurtig hjælp. Så i mine øjne, ja, så burde alle have et førstehjælpskursus. Og vi begynder allerede folkeskolen i dag. Det der er mange, der ikke ved, men siden 2005 har det været vedtaget ved lov, at man fra man går i 0. til 9. skal have førstehjælp 3 gange. Først fra 0. til 3. klasse, fra 4. til 6. og fra 7. til 9. Men det er kun desværre lige omkring 60% af folkeskolen, der lever op til det her krav i dag. Så det kunne godt gøres bedre? Det kunne gøres meget bedre. Man kunne allerede begynde i børnehaven, lege det ind i børnene, og så i folkeskolen, og så har man jo igen, når man kommer enten på teknisk skole eller begynder at tage kørekort, så har man det her 8 timers færdselsrelateret kørekort, og så kunne man jo bygge videre på det og uddanne teknisk skole, og næsten alle uddannelser i dag, de har et 12 timers førstehjælpsforløb. Men der er bare mange uddannelser, når man så er færdiguddannet, der så ikke vedligeholder, der er ikke krav om, at vedligeholder det her førstehjælp. Så man kan gå i reelt set, kan man gå som social- og sundhedshjælper i 20 år, uden at have et førstehjælpskursus, fordi man har haft det, da man gik på skole. Der er ikke noget lovkrav om, at det skal vedligeholdes. Nu kører jeg her, så siger jeg 27, 28, 29, 30, og når jeg siger 30, så trykker du, ja. Så giver jeg de her indblæsninger, og når jeg så kører herop igen og siger 1, så stopper du. Det skulle gerne ligge på under 10 sekunder, og normalt så plejer jeg at ligge på et sted, der hedder 7-8 sekunder. Er vi helt nede at have de her 3-4 sekunder, så går det for stærkt. Og det er jo fordi de her indblæsninger, som vi talte om før, en indblæsning tager cirka 1 sekund, og vi skal også lige herned og så videre. Så jeg kører lige, hvor jeg siger 27, 28, 29, 30. En. Ja, 7. 20 er lige knap 8. Ja, og som I kan se, det er jo ikke fordi, jeg har travlt. Jeg
forcerer ikke noget. Jeg tager det faktisk stille og roligt. Og så er det, vi arbejder nu. Nu kører vi igen de her 30 tryk, og det er igen for at rutinere. De 30 tryk behøver ikke at tage tid på. Lige nu er det vigtigt at tage tid på de her indblæsninger. Så vi prøver at se, går det for stærkt, går det for langsomt. Ligger vi under de her 10, lige de der 7, 8, 9, 10 sekunder, så er det rigtig godt. Begynder vi at ligge ned under, så går det for stærkt. Og så er det ikke effektivt.